Okay, lige nu kan du ikke se min krop. Vel? Synes du så, at jeg bliver mindre værd, fordi at jeg har det her? Bliver jeg mindre værd for dig lige nu? Fordi du kan se min dellede krop. End lige før. Er jeg ikke den samme person? Er jeg ikke præcis den samme person, som jeg var, da jeg stod frem med kameraet, og du ikke kunne se min størrelse? Men nu når du har set den, og du har set, at jeg har lidt deller, så ser du mere ned på mig. Men jeg har ikke ændret mig. Det er stadig mig. Så hvorfor er det så, at du behandler mig anderledes? Hvorfor er det, du tænker anderledes omkring mig? Bare fordi du har sikkert lidt større nu. Kan du ikke høre, hvordan det lyder? Jeg er præcis den samme person. Præcis den samme person. Jeg er præcis lige så smuk, som jeg var for et minut siden. Der er ikke ændret mig. Så hvorfor behandler du mig anderledes? Du burde ikke behandle mig anderledes på grund af min størrelse. Eller nogen som helst andre. Så stop med det der. Stop med at dømme folk ud for deres størrelser.